Kun en lille smule sti. Har der? Det er pisse svært, altså alt muligt lort i vejen, siger jeg. Okay. Okay, lad os køre. Okay, jeg går først. Jeg går ind i 7. Ja. Jeg går ind i 7. Jeg går ind i 7. Here we go. Okay, så er det lige fra. Optag den egentlig. Optag den. Ja. Yes. Jeg fik meget meget støv i munden, det gjorde. Det er smadret af mig. Ja. Du bruger for noget rugbrød, det er godt for din mave. Oh shit, jeg glemte min taske. Det her er det bys vej. Det ved jeg ikke. Hvad? Godt cykle herinde. Har du ikke? Hvor er din far? Der er en farcykel henne. Hvor er der en farcykel henne? Det kan bare ikke cykle den her vej. Åh, der er også som kører her. Prøv at se. Okay, Stine er dernede. Ej, det finder du ud af. Oh shit. Nej. Okay. Wow. Fuck, you got it. Ja. Thanks. Kom herfra. Holy shit. Ja. Hvad? Hvad var det nu? Hvad skal vi? Hey, skal vi bare gå derned? Prøv at gå derned. Oh shit. Ja. Sådan en lidt dum position. Hvad? Ja, det hvad? Ja, det går fint.
Ja. Ja, jeg faldt der. Nej, det er ikke rigtigt. Wow, holy fuck. Fuck, der er nede egentlig. Jeg har set værre, den stejler på aktionen, for ned mod en sø, hvor jeg faldt. Wow! Holy fucker! Jeg går fuck, der for meget fart på egentlig, det har jeg regnet med. Altså, det bevæger. Wow. Okay. Jeg skal ikke have skub, men... Hvad så? Det er en god idé at tage magnumpakken med. Hvad med sindssygt at cykle her? Ja, det er det. Sagtens, mand. Det er sindssygt.